Følelsen af, at vi havde alt den tid i verden, vi havde brug for, var helt fantastisk. Det var os, der var i centrum, og vi havde det så sjovt. Forberedelserne for os var nemlig lige så vigtige som selve dagen. Men den dag glemmer vi heller aldrig, nogen af os. Søstrene Skorp. Tid til dig.